Det har lagt i mit hjerte, og det og derfor det ledte mig til et ord fra Filipperbrevet kapitel 1 vers 12 til 21, hvor vi skal læse om vores kære Paulus og hans tid i fængslet. En troshelt. Når man sidder 7 år på teologistudiet, så har vi læst store værker omkring Paulus. Men der er ikke særlig mange, der synes, det er særlig sjovt at tale om dengang, han var i fængslet. Men der er noget, der er interessant, som jeg har lyst til at fokusere på i dag, for den tid, han var i fængslet, for især kapitel 1. Og der er så meget at tale om for kapitel 1, for 2, for 3, så man kunne prædike i 2 år omkring Filipperbrevet. Det er godt nok en fantastisk læsning, som jeg stærkt kan anbefale. Det lyder, som om det er en boganmeldelse. Men ja, læs Bibelen. Halleluja. det kunne være sjovt, hvis jeg sagde, det har jeg aldrig læst. Det har jeg aldrig læst. Men altså, anyway. Vi starter med at læse fra Filipperbrevet. Og jeg har printet ud sådan her, så det er min Bibel i dag for et papir. Men jeg læser fra Filipperbrevet kapitel 1, 12-21. Eller jeg starter faktisk ved 13. 13-21. Alle her omkring, og det gælder også soldaterne i garnisonen, er klar over, at jeg sidder i fængsel, fordi jeg tjener Kristus. Desuden har mit fangeskab givet mange af de kristne her større tillid til Gud, så de nu frimodigt forkynder Guds ord uden frygt. Selvom der er nogen, der taler om Kristus, fordi de er misundelige på mig, og vi gerne vil skabe vanskeligheder for mig, er der andre, der har gode motiver. De sidste nævnte forkynder ordet af kærlighed, og de ved, at jeg er her, fordi at Herren har givet mig den opgave at forsvare budskabet om Jesus. De første derimod har ikke rene motiver, men taler om Kristus med baggrund i rivalisering, og de ønsker dermed at give mig endnu flere problemer her i fængslet. Det er mit håb og min faste overbevisning, at jeg ikke på nogen måde skal komme til at svigte Kristus, men at han nu som altid må blive æret ved, at jeg frimodigt forkynder det budskab, han har givet mig. Hvad enten jeg skal dø i tjenesten for ham, eller jeg får lov til at leve, vil jeg altid ære ham. Så længe jeg lever, lever jeg for Kristus, og jeg dør, og lever jeg og til jeg dør. Og den her prædiken er jo fantastisk. Det er et ord bare i sig selv, det han siger lige her. Og det var faktisk fra en inspiration af en ny bog af en præst, der hedder Greg Groeschel, som har udgivet en bog for nyligt omkring det her, der hedder et mindshift. Hvor han kalder det en mindshift på engelsk, men det er en anderledes måde at tænke på, når livet ikke går på den måde, som man ønsker det. Når livet ikke går på den her måde, som det ønsker. Derfor havde jeg også valgt at kalde den her dagens prædiken for, hvad gør jeg, når livet ikke går på den måde, som jeg synes, det skal gå på? Hvad gør man egentlig? Og der er Paulus virkelig, virkelig interessant og et perfekt eksempel, hvordan vi kristne kan agere i sådan en situation, hvor livet kan være lidt vanskeligt. Det har inspireret mig rigtig meget, og Filipperbrevet kapitel 1 er så spændende, fordi det taler netop om lige omkring det. Paulus er i fængsel, og han har alle gode grunde til at være frustreret. Han er på det tidspunkt en kendt mand. Alle steder han går, selvom han var en lille mand, så var han en kendt mand. Han var en kendt mand. Alle vidste, hvem Paulus var. Han havde prædiket til mange, mange mennesker. Men nu sidder han der i lænker. Han sidder der, og jeg ved ikke med jer, men altså, nu har jeg jo aldrig været i fængsel. Jeg regner ikke med, at der er nogen af jer, der har været i fængsel. Nu er der noget, du gerne vil sige. Nej, men jeg har aldrig været i fængsel. Jeg regner ikke med, at der er nogen af os, der har været i fængsel. Men det, jeg hører om danske fængsler, det er, at det er en dance in the park. Altså, det er ikke det helt vilde i forhold til de fængsler, jeg kunne forestille mig, der var på det tidspunkt. Jeg tror ikke, at man havde gode fængsler i Paulus' tid. Og det kan godt være, at det var nogle dejlige hoteller, men det regner jeg ikke med. Så derfor kan vi gå ud fra, at han nok ikke har det særlig rart. Og han sidder endda lænket med en soldat. Men vi lægger mærke til den måde, han reagerer på. Hvad er det, han kommunikerer? Hvordan har han det i hans hjerte? Quiz, har han det? Priser han og lover han? Priser han Herren? Er han glad i sit hjerte? Ja, det er han. Han har det godt. Han priser Herren. Amen. Halleluja. Hvor er det fantastisk at læse. Jeg spillede engang basketball med en mand,
som efter basketballkampen, så sagde han, hvad har du lavet? Jamen, jeg er lige kommet ud af fængslet. Jeg har siddet i fængsel i 22 år. Og han vidste ikke, hvordan man skulle tage toget. Han havde siddet i 22 år, havde han siddet i fængsel med 10 andre mænd. Havde han været der i 22 år. Og så hører man om nogle åbne fængsler i Danmark, hvor det er lidt anderledes end det her med, at man sidder fanget med 10 andre. Men man kunne godt forestille mig, at hvis jeg var i Paulus' situation, ville jeg ikke være glad. Jeg vil ikke have det godt. Jeg vil være frustreret. Og jeg vil sige, hvorfor lige mig? Det er mig, der har været ude og prædike til alle de mange mennesker. Men her sidder jeg fanget i fangeskab. Men hvor er det interessant, og hvor minder hans situation på nogle punkter omkring der, hvor vi er lige nu. Man hører i medierne fra sidste uge, den her uge, der har gået, at folk er begyndt at have fokus på internetmobbning. At der er nogen, der er utroligt vrede. At vi er et vredt samfund, der kommunikerer meget vredt. Når vi skriver til hinanden, og især på Facebook, at det er almen kendt, at hvis man bliver sådan lidt kendt i samfundet, så skal man forvente hadsbeskeder, og man skal forvente at blive truet på livet, og man skal forvente at nærmest have skjult adresse. Det er bare normalt i Danmark. Er det ikke lidt vildt? Så vi er et samfund i vrede. Vi er et samfund, der er sure. Men hvor vil det, og især noget af det, og det skal jeg ikke sætte mig til dom over, men det føles som om, at der også er mange kristne, der er begyndt at fokusere og lytte mere til sure politikere eller sure folk på internettet, inden de lytter til Jesus. Men hvem er det, Jesus, hvem kiggede Paulus til i den her situation? Han fokuserede på Jesus. Amen. Han kiggede til Jesus. Det var det, det handlede om. Det var det, der betød noget for ham. Han vidste, at selvom han ikke var i fængsel, så skulle det ikke forhindre ham i at prædike evangeliet. Det skulle ikke forhindre ham i at prædike. Det skulle ikke forhindre ham i at prise Gud, at mennesker kunne møde Jesus, når de mødtes med Paulus, fordi han vidnede om ham. Halleluja. Og Paulus, især i vers 12-14, er der noget, jeg gerne vil snakke lidt mere om i dag, for der sætter Paulus ord på nogle følelser, og som nogle punkter, som jeg ønsker, at I hver især vil gå hjem til der, hvor I bor, er det der, hvor I nu bor, at I kan tænke lidt over det, han nu har sagt. Fordi at i vers 12, så siger han, at Paulus var glad. Hvad står der i, Annelise, vil du læse, hvad der står i vers 12? Undskyld. At Paulus var glad for, at budskabet, som det, der sker lige nu i hans liv, Paulus var glad for, at det kan nå mange, mange flere mennesker. Vers nummer 12, der han var glad. Er det ikke underligt, at man kan være glad i sådan en situation? Man er glad. Man kan være glad for, at flere mennesker kan komme til at lære omkring Jesus. Halleluja. Han er glad. Så læser man videre i vers 13, og det vil jeg så læse for jer nu. Alle her omkring, og det gælder også soldaterne i garnisonen, er klar over, at jeg sidder i fængsel, fordi jeg tjener Kristus. Når vi går igennem hårde situationer, når vi går igennem ting, som ikke er særlig nemt, er folk omkring os klar over, at vi tjener Jesus? Kan folk mærke i dig og mig, at vi tjener Jesus? Det er noget, der virkelig rørt mig meget. Det har virkelig rørt mig meget. At folk er klar over, at jeg tjener Jesus. Men alle vidste, at Paulus, han tjente Jesus. Selv soldaterne, som skulle være imod ham, som skulle være hans fjender, de vidste, at han tjente Jesus. Amen. Det er i hvert fald noget, der virkelig kan berøre os hjerte. Og som vi kan gå hjem og sige, Gud, må jeg være en person, som når folk møder mig op på Slagelse sygehus, på plejehjemmet, på alle mulige andre steder, når folk møder mig, ved folk, at jeg er en, der tjener Jesus. Wow, halleluja.
Desuden har mit fangenskab givet mange af de kristne større tillid til Gud. Det er nummer tre. Når folk møder mig og oplever det, jeg går igennem, som er rigtig barsk og hårdt og frustrerende og gør mig sur og vred, får folk en større tillid til Gud. Mærker de, at på grund af det vidne, jeg bringer omkring Jesus, får de større tillid til Gud, eller man ødelægger man deres tillid? Det er også noget, der virkelig får mig til at tænke. Giver det folk et håb, når de møder Emil nede på Tormborgvej, eller får de dem til at tænke, åh, another day. Det er noget, der er interessant at tænke på. Det er noget, der virkelig vejer tungt i mit hjerte. Selvom, så de nu får, og til allersidst vil jeg sige, at de nu frimodigt forkynder Jesus. At de frimodigt prædiker hans navn. At igennem den her tid, hvor der er så meget vrede, der er så meget frustration alle steder, får møden med mig og det vidne, jeg bringer om Jesus Kristus, for det giver det folk lyst til at gå ud og prædike hans navn. Det er jo det ultimative, det handler om. Det handler om at prædike Jesus. Og hvor er det bare inspirerende at læse omkring Paulus. Han sidder lænket med en mand i en ikke særlig behagelig position. Og han er bare glad for, at der kommer flere soldater. At der bliver skiftet soldater, der kommer nye. For så kan de møde Jesus, og så kan de møde Jesus, og så kan de møde Jesus. Og så lige pludselig er der mega mange mennesker, der har mødt Jesus. Og han føler sig ikke forhindret. Men det er bare en mulighed for, at han kan prædike omkring Jesus. Han kan være et vidne for hans navn. Halleluja. Så, det jeg ønsker i dag, det er, at vi hver især må gå hjem og tænke, hvordan kan jeg være et vidne for ham? Hvordan kan jeg prædike hans navn? Hvordan kan jeg vise folk, at jeg elsker Jesus i den situation, jeg er i? Tiderne er hårde. Der er mange frustrationer. Forretninger lukker, og folk er sure på internettet og siger grimme ting til hinanden. Men må vi være de vidner, der går ud i samfundet? Må vi vidne omkring Jesus og skinne det lys i samfundet, på internettet, ude på Tormervej, alle de steder, vi bevæger os, må vi prædike hans navn. Hvor er det en lektie, en fantastisk ord for Filipperbrevet, kapitel 1, til os alle sammen, og det rører mig rigtig hårdt. Det er nemt at bevæge sig ind i mørket, men Jesus er lyset, og han har vundet. Lad os bede. Kære far, jeg beder for det her ekstremt korte ord, at det må have rørt et eller andet i os, Gud, at vi må gå hjem i dag og tænke over, hvordan det er, vi prædiker hans navn. Hvordan er det, vi lever for ham? At selvom vi, som Paulus, kan føle os i at vi er et fængsel, at vi er fanget, at vi ikke kan bevæge os nogen steder, at det ikke må være en forhindring for at prædike hans navn. At vi må skinne hans lys, at vi må bevæge os i hans lys, og vi ikke må gemme lyset under en skæppe, men at vi bare må lyse hans navn. Vi priser dig, vi elsker dit navn, og vi beder om, at Korsør, at hele Danmark må blive badet i dit lys, Jesus. At vi alle sammen må bare blive fyldt af din kærlighed. At internettet må blive et billede af, hvor god du er. At de ting, vi skriver til hinanden på Facebook, må være et billede af, hvor meget du elsker os. At flere og flere mennesker ikke må føle sig mobbet på Facebook og alle andre steder, men at vi må føle os elskede. Vi beder for folk, der kæmper med deres selvværd rundt omkring i nationen, og vi beder bare for dit lys, at det må skinne i dem, Gud. Og vi accepterer ikke mobning, vi accepterer ikke onde kommentarer, men vi prædiker bare din kærlighed til nationen. Vi takker dig, og vi priser dig. I Jesu navn. Amen.